Jeg hedder Christina, og jeg er værkstedschef her i Move Group. Og som kvinde i sådan en stilling her, så kan man godt opleve mange sjove ting. Altså når folk svarer tilbage på min mail, så har de det med at skrive Christian i stedet for Christina. Og så svarer jeg bare tilbage, jamen hvad så Ernst eller Paul? Jamen fordi sådan er det. Mennesker er mit liv. Jeg synes det er vigtigt at gøre tingene ordentligt, og man skal opføre sig ordentligt, og uanset om man er kvinde eller man er mand. Hej, jeg hedder Sara. Jeg har været ansat i HB Care siden 2020. Når jeg ringer folk op, så antager de, at det er en mand. Så når jeg ringer og siger, at det er Sara fra HB Care, så siger de oftest, jeg venter på chaufføren. Så siger jeg er chaufføren, og så møder jeg dem jo så op om 5 minutter efter, og så har vi et godt grin over, at det er mig, der er der. Jeg møder også rigtig mange, hvor at de ligesom siger til mig, at det er godt, at der er kommet så mange chauffører ud på vejene, som er kvindelige. For der er mange, som jeg kører med, som aldrig har kørt med en kvinde før, og det får man også at vide. Så når man kommer ud første gang, og det er en kvinde, så vil man gerne give et godt indtryk, og det føler jeg kan være med til. Jeg hedder Asha Sara. Jeg har været selvstændig vognkvinde i 5 år. I dag arbejder jeg for Dantaxi. Jeg har oplevet, at mange af mine kunder er rigtig glade for, at det er en kvinde, der er bag rattet. Jeg får tit ros for mange kunder. De føler sig trygge, og det er både mænd og kvinder og de unge mennesker. Jeg håber, der kommer flere kvinder i den her branche, fordi der er brug for os.